Se mig, jeg har bare boller. Jeg er mega wifi, wifi. Så er det det. Material. Der er bare ikke nogen, der vil have mig. Og godt nok er det en færdigblanding, så faktisk kan jeg ikke finde ud af noget. Og faktisk kan jeg godt forstå, at der ikke er nogen, der vil have mig. Men jeg har købt nye sko, so it's all good. Hej alle sammen, velkommen tilbage til min kanal, og velkommen til den her video. I dag tænkte jeg, at jeg vil dele sådan 10 små ting, 10 små tips, der kan gøre din hverdag sundere. Lad os bare komme i gang med det. Den første ting er, at man kan faktisk snyde grønt ind på rigtig mange måder. Du kan rive noget gulerod i din kødsovs, eller rive noget gulerod og putte dem i brød eller boller, eller broccoli i pizzabund og sådan. Det handler bare om at snyde det ind der, hvor du kan, så du ikke rigtig sådan lægger mærke til, at du får grøntsager, og på den måde ligesom får oppet dit grøntindtag, fordi grønt det mætter altså bare rigtig meget, og du får sådan meget mad for dine kalorier, hvis man kan sige det sådan. Så ja, det er i hvert fald en god ting, og sørg for at få en masse grønt, og snyd det ind, hvis du har det svært ved det, sådan i boller eller i kødsovs eller et eller andet. Du kan også lave spaghetti squash for eksempel, altså bruge squash i stedet for spaghetti, hvis du har det svært ved at få den grønt. Næste tip er altid at have en vandflaske på dig. Jeg sørger for at få cirka 3 liter om dagen. Jeg er ret aktiv, så derfor har jeg brug for meget vand. Jeg har en halv liters vanddunk med mig altid, og så har jeg 6 elastikker om dem. Og så hver gang jeg har drukket en sådan flaske vand, så tager jeg en elastik af, og så ved jeg, at når alle elastikkerne er væk fra vandflasken, så har jeg gjort det, jeg skulle. Mit tredje tip er at gå eller tage cyklen, og jeg ved godt, der måske er nogen, der har længere end andre, men så kan man måske gøre det, at man går eller cykler noget af vejen, sådan et par stop længere, end man sådan ellers ville. Måske stå af 2 stop før, eller cykle halvdelen af vejen, og så tage bussen derfra, eller et eller andet, for det er virkelig de små skridt, der tæller. Så ja, det er i hvert fald også et rigtig godt tip. Nummer 4 er, at alting tæller. Sådan, det handler om at få dit NEAT op. NEAT, det står for Non-Exercise Activity Thermogenesis. Og det er altså alle de her bevægelser ud over træning. Altså det her med, at man går, eller at jeg sidder og fægter med armene, eller at jeg står op i stedet for at sidde ned, eller et eller andet. Sådan, det tæller alt sammen med. Det kan også være sådan noget som at lege med sine børn, eller lege med sine søskende, og lave mad og gøre ren. Sådan, bare sørg for at få sådan lidt mere bevægelse, end det kan være at danse til musikken, hvis du står og laver mad, eller et eller andet, fordi de små ting, de gør virkelig en større forskel, end man tror. Lige rejse dig op en gang imellem. Hvis du sidder ned og ser fjernsyn om aftenen for eksempel, så bare lige rejse dig op en gang imellem, og bare lige sådan stræk dig måske, og så sæt dig ned igen. For det ender altså med at gøre en forskel i sidste ende. Nummer 5 er at food preppe, altså at lave sin mad i forvejen, for så er du langt mindre tilbøjelig til sådan at vælge de nemme, og måske lidt mere usunde løsninger. Hvis du har lavet din mad på forhånd, og ved, at den står i køleskabet og bare lige skal varmes, så virker det knap så uoverskueligt, og så fristes du måske knap så nemt til bare at hive en pose chips med hjem og spise den, i stedet for din kylling eller et eller andet, hvis du ved, at det ligger klar, og du ikke skal til hjem og lave det først. Fordi så er den nemme løsning ikke lige pludselig at købe junk food. Så er det faktisk lige så nemt bare at gå hjem og lige varme din mad i mikroovnen. Nummer 6 og et tip, der virkelig sådan har hjulpet mig rigtig meget, er lad være med at handle ind på tom mave eller lige op til et måltid eller et eller andet. Det siger måske lidt sig selv, og I har sikkert også hørt det mange gange. Men hvis man handler ind og går og er lidt småsulten eller ens blodsukker er sådan lidt lavt, så er man langt mere tilbøjelig til at hive alle de her knap så sunde alternativer ned i kurven. Og det er der selvfølgelig ikke noget galt med en gang imellem. Men for at der ikke skal gå Twix bar og tipsposer i den hver gang, så kan det være en rigtig god idé at sørge for at handle ind, når man ligesom er mæt og satisfied. Nummer 7 er, at man skal tænke på det her som en livsstil og ikke som et vægttab eller en kur. Fordi hvis man sådan tænker på det som en livsstil, så virker det knap så meget sådan som en tvang. Fordi det skal ikke være noget, man gør af pligt, for så kommer man ikke til at holde det alligevel. Hvis du bare gør det til en kur, og du taber de kilo, du gerne vil for eksempel, og så bare går tilbage til at spise, som du gjorde før, så vil du tage det på igen. I'm sorry to say, men det vil du altså, så derfor så skal du tænke på det som en livsstilsændring, og derfor så lad være med at gøre det surt for dig selv. Sådan, hyg dig med din mad, spis noget, du godt kan lide, lad være med bare at leve af kylling og grøntsager. Sådan, der er så mange sunde
alternativ til en masse forskellige ting. Så se på det som en livsstil. Til Chris McDonald. Nummer 8 er, sørg for at få din søvn. Få din 8 timers søvn, hvis muligt, hver nat. Fordi vi kender alle sammen det her med, at vi er ugidelige. Og vi gider bare ikke noget, vi kan slet ikke overskue noget som helst, når vi ikke har fået vores søvn. Og så er det nemlig, at man er mere tilbøjelig til det her med at bestille en pizza. Eller at købe forbi McDonald's på vej hjem. Eller lige kvære en Twix bar i stedet for at snitte nogle gulerødder eller et eller andet. Så sørg for at få din søvn, fordi det betyder langt mere, end du tror, det gør. Nummer 9 er, at du skal altså ikke skære alt fra, sådan, jeg får dagligt chokolade, eller det kan være hvad som helst, hvis du godt kan lide is, så lad være med at udelukke det for din kost. Altså få det i små mængder, fordi du skal tænke på det her som en livsstilsændring igen. Og hvis du ved, at du får ting, du godt kan lide hver dag, så behøver du det. Altså jeg siger ikke, at du skal spise en hel plade marabu, men hvis du lige spiser et par stykker chokolade hver dag, eller et eller andet, bare for sådan ikke at blive totalt sindssyg, så gør det meget nemmere at holde. Så får du heller ikke cravings på samme måde, hvis du bare sørger for at spise lidt, når du har lyst til det. I stedet for bare at sige til dig selv, okay, jeg må ikke spise chokolade, jeg må ikke spise chokolade. For lige pludselig falder i at kværne 3 plader. Så spis et par stykker chokolade, hvis du får lyst til et par stykker chokolade. Og så lad det være der, når du føler dig sådan tilfredsstillet. Jeg skal også huske at leve, ikke? Nummer 10 er, lad være med at have for høje forventninger til dig selv. Hvis du sidder her og godt kunne tænke dig at starte på en lidt sundere livsstil, og tænker sådan, fra i morgen af, der skal jeg bare kun spise grøntsager, jeg skal træne 6 gange om ugen, og jeg skal bare være buff, så er sandsynligheden for, at din tålmodighed løber af med dig, eller din utålmodighed, jeg ved ikke lige, hvad man skal sige der, at du bliver opgivende, når det måske viser sig at være langt mere uoverskueligt, end du lige havde regnet med, så er det bedre at bare sige til sig selv, okay, i morgen, der skal jeg i hvert fald sørge for at få lidt grøntsager ind, eller et eller andet sådan, altså sæt dig små delmål, for eksempel i morgen, der står jeg af et stop før, og så går jeg resten af vejen, eller så du ikke sætter barren for højt, og sætter dig nogle mål, som egentlig et eller andet sted er urealistiske, for så vil du bare føle det som en fiasko, og så vil du slet ikke have lyst til at fortsætte, og så vil du bare falde tilbage, hvor du startede nærmest. Sæt dig nogle mål, og så efterhånden, sådan, de virker mere og mere overskuelige, så kan du altså sætte dig sådan flere mål. Sådan. Den her uge, der træner jeg én gang. I næste uge, der kan jeg måske godt overskue at træne 2 gange, og så kan du langsomt bygge det op, i stedet for at starte med at tage munden for fuld. Ja, jeg tror godt, I forstår, hvad jeg mener. Det var alt for den her video. Jeg håber, I kunne bruge den til noget. Jeg kunne godt tænke mig at høre, om der er nogen af jer, der har nogle tips, jeg ikke lige har fået nævnt. Så del det med lige i kommentarfeltet. Og husk at like den her video, hvis du kunne bruge nogle af tipsene til noget, eller hvis du godt kunne lide den, for det hjælper mig altså meget mere, end I aner. Og husk at subscribe til min kanal, hvis du ikke har gjort det. Og så ses vi bare i min næste video. Hej.